Har du noget på dig, du ikke må have, eller hvad? Selvfølgelig har jeg ikke det. Hvad er det der? Det er vores svinedetektor. Spred dine arme og ben. Det er jo bare en lille bitte uskyldig pose flæskesvær til sejlturen. Bare i tilfælde af, at jeg bliver søsyg. Aflever.